Hej alle sammen og velkommen til Hyggehjørnet. Jeg er lige på vej at gå en tur med Thomas. Og så når jeg kommer hjem, så skal jeg vise jer, hvor flot vores soveværelse blev. Der er sket rigtig meget, så det glæder mig til at vise jer. Nå, så går vi lige en lille tur. Ja, kom lige med kulden her. Åh, oh, der er lige en pakke til os. Det er ikke til os. Er det ikke til os? Der er ikke noget bedre end lige at komme ud og få frisk luft og gå lidt i naturen, det har jeg virkelig, virkelig brug for, især når vi arbejder hjemmefra. Ja. Har du det ikke sådan, Thomas? Jo, det er dejligt, og specielt når det ikke regner. Ikke? Altså, jeg kan blive helt rastløs om aftenen, hvis jeg ser fjernsyn, hvis jeg ikke har fået dagens motion. Ja. Jeg har virkelig svært ved at tage mig sammen til at se fjernsyn. Jeg føler, at jeg er nødt til at røre mig, før jeg kan slappe af og se en film. Hvad er det, du kigger efter? Der er fuglerødder oppe i træerne, mand. Åh. Oh. Deroppe. Åh, oh, ja. Deroppe. Jeg kan godt se. Der sidder også det lille en kokosnød, men det er den nok ikke. Ej, det tror jeg ikke. Thomas, det er altså en bikup. Ja, det er det måske. Eller en bums på træet. En bums på træet? Jeg ved det ikke. Det ser tror, det er... ser underligt ud. Jeg prøver lige at se. Film det. Ja, det er det. Hvad er det? Ja, hvis nogen ved, hvad jeg tror, så det er en bikup. Ja, det kan det særligt være. Prøv at se, Thomas. Du kan kigge igennem i kameraet. Ja. Det ligner lidt en bikup. Jeg har jo engang fået en himmels vips efter mig. Det var ikke sjovt, skulle jeg helst at sige. Nej. Nå, skriv en kommentar, hvis I ved, hvad det er. Ja. Så kom jeg hjem igen efter en dejlig, dejlig gåtur, og jeg kunne simpelthen blive ved at være ude i naturen. Jeg elsker det bare, men Thomas skulle lige op for at hente Malle. Jeg skal lige vise jer, hvor cute vores hund Milla er. Ja, så bare se, Milla er du også cute, Fluffy. Du er altså også bare en cutie pie. Er du også bare en cutie pie? Men prøv lige at se Milla her. Når hun ligger dør, ikke også? Hun er simpelthen ikke til at stå for. Du er simpelthen ikke til at stå for. Du er en lille cutie pie. Det er du altså. Og nu kommer Carla. Åh, se. Hva? Så har vi da lige givet kærlighed til alle tre hunde. Åh, det er dejligt, Carla. Og men som sagt, jeg glæder mig rigtig meget til at vise jer mit soveværelse. Og det tager tid, når man lige har flyttet et nyt hus, at hver det rum bliver sådan, som man vil have det. Vi mangler stadig nogle klædeskab, men nu skal I se, hvor pænt det blev. Her kan I se vores soveværelse. Og der er lige på trin ned her. Og så kan I se, her er vores seng. Og ja, så har vi lige en lille skænk derovre. Jeg har en kasse, der skal væk derovre. Jeg har et stort spejl, som pigerne vil elske at stå og danse TikTok-dans foran. Mit skrivebord, så jeg har faktisk også kontor hernede, samtidig med, at vi har soveværelse. Men det gode er, at jeg kan lukke døren i vores gamle hus. Der skulle Thomas hele tiden igennem for at skulle på toilettet. Eller for at komme ind til sit eget kontor. Det skal han ikke her. Så... der kan jeg vælge sidde i fred og ro. Og jeg kan godt lide puderne Mrs. and Mister. Så kan I også se, hvad sådan side ligger i. Hvad sådan side der. Og de her Revier Maison-lamper, vores natlamper, dem skal vi lige have sat op på væggen op over der. Men som sagt mangler der jo stadigvæk nogle ting, men vi er så småt ved at være der. Der er også lidt julepynt her, og jeg skal hænge det her op. Jeg synes, de er super søde, de knager her. Kan man jo også have en lille taske eller noget hængende på. Så har jeg min evigheds julekalender fra sidste år. Og så har jeg mit skrivebord her, og der tænker jeg i dag, jeg skal åbne den her pakke. Det er noget, jeg har bestilt til hjemmet, som jeg tænker at vise jer. Og ja, så fandt jeg lige ud af, at vores patienter ikke rigtig passer til nogle af vinduerne, så jeg er nødt til at købe nogle nye patienter. Herover kan I se, der har jeg faktisk gemt nogle af alle de her julemand. Det er faktisk en, jeg fik af Thomas. Og så har jeg også en, jeg har fået min storsøster, inden hun døde, der står i stuen. Men denne her har jeg fået Thomas. Den er sød. Jeg har et eller andet med julemænd. Men de her julekort, det er nogle, jeg løbende har fået de sidste par år, og det er jo super sødt. Også fordi man får ikke så meget julekort mere. Så det er bare super, super sødt. Og så gemmer jeg dem lidt, når jeg sådan, ja, får nogle julekort. Så gemmer jeg dem. Jeg har helt sikkert flere et sted, men det var lige dem, jeg havde i min julekasse. Så, ja.
Det er meget sjovt at tage dem frem hvert år og læse. Der er også nogle for søde fans, kan jeg se. Det er simpelthen så sødt. Og den her, det er så altså også godt nok et sødt kort. Ja, det er virkelig, virkelig sødt. Men som sagt, så er jeg altså sådan en, der synes, det er hyggeligt at gemme på julekort. Desværre får jeg ikke rigtig selv skrevet julekort mere. Og det er jo selvfølgelig lidt ærgerligt, fordi ja, at det er bare hyggeligt. Det er bare lige at sende en mail, og så skrive glædelig jul og godt nytår. Så er der altså bare noget hyggeligt over julekort. Der er et for min, jeg kan erkende, det er min fars skrift, kan jeg se, i julen 2022. Så. Ja. Det er meget sødt, ikke? Nå, nu skal vi åbne kassen, men det var også bare lige, at jeg vil vise jer soveværelset her, og jeg kan godt lide, at der er masser af til at dyrke noget yoga. Så det er altså rart, jeg kan ligge her på gulvet foran spejlet og dyrke noget yoga. Men jeg tænker altså også, at vi skal fjerne det her over og have et klædeskab her til noget af vores, mine kjoler og overtøj. Det mangler der altså. Jeg taber lige min bukser for tiden, men sådan er det. Det er jo et godt tegn. Nå, vi skal åbne den her pakke, hvor jeg har bestilt noget. Nå, er I klar til at åbne kassen her? Nå, nu skal I bare se, hvad jeg har bestilt. Det er noget, vi mangler. Nemlig nyt bestik. Og jeg synes simpelthen bare, det var så fint i bestik. Og der skulle gerne være til 24. Eller, altså 24 stykker, ikke? Så det glæder mig til at få pakket ud. Altså, jeg ved ikke, om det er, fordi vi ikke har fået tømt alt i køkkenet nu, men jeg har bare den sidste uges tid, synes vi mangler bestik. Hvis ikke opvaskeren kører hele tiden, så synes jeg, vi mangler bestik. Så derfor bestiller jeg altså noget mere. Jeg synes faktisk, det er rigtig pænt. Så ja, så er der bare lækkert bestik her. Det glæder mig simpelthen til at få pakket ud. 4, 8, 12, 16. 4, 8, 12, 16, 20. Og så, hvad gav jeg egentlig for det? Jeg gav 800 kroner for det, og det tænker jeg er en okay pris. Jeg synes i hvert fald, det ser rigtig fint ud. Glæder. Og en anden ting, det er, når man sådan har haft corona, samtidig med, at man lige har flyttet, så har man bare ikke haft tid til at tænke på sine negle eller sit hår eller noget. Ja, så derfor så har jeg bestilt en tid til at få farvebunden og få klippet nogle spidser og få farve min brøn. Og jeg skal have lavet min negle, det ser frygteligt ud. Men det er sådan nogle ting, der er, når man lige flytter i hus og får corona, så går tiden bare med at blive rask og nå nogle praktiske ting, så sådan er det. Vi skal nok få langsomt styr på det hele. Jeg synes i hvert fald, vi er nået rigtig langt, og jeg er så glad for soveværelset. Altså, i går lå jeg sammen med Malle og Sorita herinde, da hun kom hjem fra skole. Jeg tænker også, det kan bruges som en slags ekstra stue. Jeg ved, at Sandra, der havde huset før mig, hun har brugt det som dagligstue. Altså tv-stue herinde, så hun spisestue inde i den anden stue. Så der er meget plads her. Men tusind tak, fordi I så med her på Hyggehjørnet. Husk at give den et like og abonner, og så ses vi snart igen. Hej hej og god dag.